Det var en dag med solskin og byer, og det var godt for Fridas blomster. Mine blomster blomstrer. Men det var ikke så godt, når man skulle tørre tøj. I dag kommer og går solen ligesom en jojo, Max. Det ved jeg godt. Bare ved at kunne finde ud af, hvad det ville. Regnen får alle mine farver til at løbe ud. Indenfor var Nina ved at finde et strikkemønster til et halsterklæde. Hvad synes du klæder mig bedst, Edvard? Rødt, blåt eller gult? Jeg synes, at alle farverne klæder dig, Nina. Du koncentrerer dig ikke. Hvad har du egentlig så travlt med, hva'? Jeg har bare travlt med at have travlt med at planlægge et lille eksperiment. Der er en fantastisk regnbue på himlen. Den står lige over flyvepladsen. Lad os tage over og fange den. Kom nu! Tag du afsted, Max. Ja, jeg tror, jeg starter med blåt. Ja, vi vil gerne tage med dig, Max. Men jeg tror, jeg vil opdage noget meget interessant. Du må hellere skynde dig, hvis du skal afsted. Regnbuer forsvinder hurtigt igen. Okay, Edvard. Hvor skal du hen i den fart, unge mand? Til flyvepladsen. Hen til regnbuen. Jamen, så hop ind. Jeg skal også hen til flyvepladsen. Carlo Krav har lovet mig en flyvetur. Farvel, farvel. God tur. Så er vi lige ved at være der, Max. Se, Carlo Krav flyver lige gennem regnbuen. Hvordan var det at flyve gennem regnbuen, Carlo? Rørte du ved den? Man kan ikke røre regnbuen, Max. Det er det, der er så smukt. Man kan ikke fange en regnbue. Men Max var sikker på, at han kunne fange regnbuen. Den så ud til at være så tæt på, da han løb hen imod den. Nogle gange kan man slet ikke stanse, Max. Sidder min hjelm rigtigt, Carlo? Ja, den gør. Hør, jeg kan ikke lide det her. Det er blevet for tåget til at flyve. Og for tåget for Max til at finde tilbage igen. I må hellere lede efter ham. Max? Max? Er du der? Ja. Nej, jeg er her. Hvor? Her! Nej, den her vej. Herover. Her? Ja. Tampen brænder. Det er her, du er, Max. Ej, regnbuen var så tæt på. Jeg synes næsten, jeg kunne røre farverne. Nok om det, unge mand. Det er på tide at tage hjem. Jeg kører dig hjem i min bil. Hjemme var Nina blevet færdig med sit halsterklæde, og Edvard havde fuldført sit eksperiment. Hej, hej. Velkommen hjem, Max. Du har været væk længe. Du ved nok, at man ikke kan fange en regnbue, men man kan have en på. Og man kan blæse en, eller en, der ligner meget. Se her. Ej. Nej, se. Og man kan male en. Hvordan gjorde du det med en?